det at være dansk plus noget er jo ikke altid nemt. Lever i et land og i en tid, hvor det er ekstremt vigtigt hele tiden åbenbart at tage stilling til, hvor man er fra og hvordan man identificerer sig. Og for mig så har jeg altid gjort krav på at kunne kalde mig dansk. Men for mig er det vigtigt, at man har friheden til at koble sig på en enhed eller være en del af en helhed, uden at andre anfægter det hele tiden. Fordi for mig at se, så handler det jo ikke om mig eller andre debattører. Det handler om samfundet simpelthen. Det handler om mennesker og det at organisere mennesker omkring en sag. Få unge til at indse, at de ændringer, som de gerne vil skabe, eller som de gerne vil have, der bliver skabt, det er der bare ikke andre, der gør for dem. Og for mig personligt, som dansk, plus noget, og som mor til et barn, som er født på Herlev Hospital, der kan jeg bare mærke, at jeg har brug for, at han ikke bliver klassens brune barn. Når vi er der, hvor vi bare alle sammen er en af flokken, så ved jeg, at det hele nok skal gå.